Kirken er et gammelt hus, og gamle huse skal jo vedligeholdes. En gang imellem skal de ombygges og udbygges, og noget skal måske rives ned. For tiden diskuteres spørgsmålet om kirkelukninger i København. Dette skal vi dog ikke drøfte i dette program. Derimod skal vi se lidt nærmere på folkekirkens øvrige udfordringer lokalt og nationalt. Og jeg skal her i studiet byde velkommen til Marianne Schilder Knudsen, som siden 1985 har været sognepræst ved Sankt Jakobs Kirke på Østerbro, som vi jo også indimellem ynder at kalde Østerbros Domkirke. Det har jeg da i hvert fald hørt. Og ligeledes velkommen til Rasmus Nøjgaard, som er nytiltrådt sognepræst her i 2007, og du har vist tidligere haft et kortere vikariat ved Sankt Jakobs Kirke. Jeg hedder selv Kjeld Lykke og er studievært. Jeg vil gerne starte med dig, Marianne Schilder Knudsen, som du har jo som sagt virket som præst her i en årrække, og du har virket i en årrække snart 25 år. Hvis du nu sådan relativt kort skulle summere op, hvad er der sket omkring kirkelivet, omkring kirken på Østerbro i dine år? Jamen, forgængere sagde jo til mig, at det her, det er et begravelsesogn. Og det var jo nok også sandt. Men det er jo nok den mest synlige forskel, at fra at være et begravelsesogn, så er det jo altså spædbørnene, der nu vrimler omkring os, så vi har i dag dobbelt så mange dåb, som vi har begravelser. Men det sjove er jo, at selvom der sådan aldersmæssigt er sket et stort skred, så har Østerbro alligevel meget sig selv. Mine praktikanter undrer sig tit over, når de kommer rundt med mig rundt på dåbsbesøg, at jamen, det er jo som at være på landet. Der er den der identitet af at være østerbroer. Det er noget, man holder af. Der er gamle familier, gamle klaner, der har været der i 100 år. Og som, så det er lidt som at komme rundt i et stort fællesskab. Det befinder du dig godt med, der den der lokale identitet. Det er rigtig, rigtig dejligt. Det er noget, ja, Østerbro er jo, det er jo et dejligt sted. Og det nyder vi da også godt af som kirke, at vi har både mulighed for at være kirke for mennesker, som er trængt, men også mennesker, der har et stort overskud, så man også bliver inspireret af de mennesker, man har med at gøre. Så du er godt tilfreds med det? Ja, jeg er vældig godt tilfreds. Ja, det er også, du ser også sådan. Ellers var det jo nok ikke bare mit tredje embede, men så havde jeg nok været væk for længst. Og Rasmus Nøjgaard, du er jo som sagt nytiltrådt som præst, ikke? Og du er fuld af energi og så videre, ikke sandt? Men du kunne måske fortælle os først, hvad laver en præst egentlig? Altså er det sådan en, som nogen måske går rundt og tror, en loppetjant sådan søndag formiddag på en prædikestol? Hvad laver en præst egentlig? Det er nok, som man siger, at en præst laver så meget, at vi dårligt når at tænke på, hvad det egentlig er, vi laver, fordi vi er hele tiden i gang med at lave noget forskelligt. Det er jo et vidunderligt arbejde, der er sat sammen af utrolig mange forskellige elementer. Og hvor vi hele tiden er i kontakt med mange forskellige befolkningsgrupper. Det kan være unge folk, der får børn. Det kan være de helt unge konfirmander eller ovenikøbet, når vi har arrangementer for småbørn. Men jo altså også igennem studiekredse, voksenundervisning. Og så naturligvis, når vi møder folk, når de mister, når de er i kriser, hvor vi løbende har samtaler med dem. Så det er hele tiden sådan en kontakt, meget stor kontaktflade med de folk, der bor i sognet, dem, der søger kirken. Jeg har jo også nogle administrative opgaver. Man har jo indimellem hørt jo med, at præster var ved at blive stresset. Det gælder måske ikke jer, I ser jo strålende ud, men hvad ligger der administrative opgaver for en præst i dag? Det er jo sådan, at der er til hvert sogn tilknyttet en pligt til at føre kirkebøgerne. Og det er grundlæggende en præsts opgave også at sørge for, at kirkebogen bliver ført, og det vil sige, at de forskellige personregistreringer, der finder sted, at de også rent faktisk finder sted på den korrekte måde. Men i bykirkerne er der som regel en kordegn, der tager sig af den del, så der er vi aflastet for den del. Jeg ved heller ikke, hvordan vi skulle få tid til det. Okay. Alt det, der finansierer præsterne, Marianne Schilder Knudsen, det er jo eller præsterne, i hvert fald kirken, det er jo kirkeskatten, ikke, som jo vel er vist 0,8 for Københavns Kommune, så vidt jeg erindrer det. Nu hører vi jo så lidt om, hvad vi får for kirkeskatten. Jeg kunne godt tænke mig, hvis du forklarede lidt om,
Når jeg betaler kirkeskat, betaler jeg så direkte til jer to herinde i Sankt Jakob, eller betaler jeg til Østerbro, eller betaler jeg til hele Københavns Kommune? Er der udligningsordninger kirkerne imellem? Og sådan lidt. Kunne du lige skitsere det måske? Det er sådan, at man betaler til Københavns Kommune, og de har været efter os med et forslag, hvor vi faktisk ikke måtte have sognebåndsløsere i menighedsrådet, som sad ind. Det vil sige, hvis man nu synes, man hellere vil høre til en anden kirke end den, hvor man lige bor, så kan man løse sognebånd til sådan en kirke. Og vi har faktisk nogen i vores menighedsråd, som af forskellige grunde har følt sig glade ved at være hos os. Ja. Og der var det på tale, det gudskelov ikke opnåede, at hvis ikke man bor i Københavns Kommune, så må man ikke sidde i et menighedsråd. Fordi så sidder man jo og administrerer midler fra en anden kommunes ligning, end den, hvor man selv bor. Og så tror de, der kan ske noget, der er uansvarligt. Og det er jo en helt fjollet tanke. Selvfølgelig vil folk være ansvarlige. Men det er kommunalt, det bliver fordelt. Det vil sige, fordelt. Kommunen fordeler så pengene ud til den enkelte kirke? Ja, til de provstiudvalg. Der er forskellige provstier, hvor provstiudvalgene så sidder og... Fordi vi får selvfølgelig sådan alt efter, hvor mange vi er, men så er der selvfølgelig også nogle midler, som skal kunne klare de lidt større opgaver, hvor provstiudvalget så sidder og vurderer, hvad der er brug for penge. Så får man altså efter antal medlemmer af folkekirken til den enkelte kirke. Er det sådan fordelt? Jo, og samtidig er der jo så midler, som, hvor man tager hensyn til, hvis nu taget er gået i stykker. Altså, så er det jo ikke bare per hoved, at man skal vente, hvis man er en meget lille kirke. Så kan du ikke nytte noget, man skal vente i 20 år på at få lavet taget. Rasmus Nøjgaard, en af de ting, som jo også har været fremme her i debatten indimellem, det er jo det faldende medlemstal for Folkekirken. Ikke for år tilbage, eller i hvert fald en del år tilbage, der talte man omkring 90% af befolkningen var medlemmer. Nu er vi for Københavns vedkommende jo nede omkring 2/3, altså omkring 65%. Det svinger selvfølgelig lidt fra sogn til sogn. Samtidig er der også nogen, der konstaterer statistisk set, at der, jeg ved ikke om det er rigtigt, men det kan I jo så forholde jer til, at der bliver færre og færre barnedåber og færre konfirmander end tidligere. Er der en medlemsflugt væk fra folkekirken, og er den ved at blive sådan en måske mindretalskirke i forhold til den samlede befolkning? Heldigvis er det jo ikke sådan, at per kongelig anordning af alle medlemmer af den danske folkekirke, det er jo i den forstand, en kirke, man er medlem af, rent frivilligt. Og det betyder naturligvis også, at folk de tager stilling til, indimellem om de vil være medlem af den. Og derfor er der også løbende nogen, der melder sig ud. Men tilsvarende er der jo trods alt en hel del, der også kommer ind i folkekirken. Og det sker jo typisk ved dåb eller ved en genindmeldelse, hvis man i en periode har været trådt ud af den. Rent statistisk er der ingen tvivl om, at der er blevet færre medlemmer. Men måske er det mere interessant at se på, frem for at se på sådan procentvis del af medlemstallet, så se på, hvilke muligheder kirken har, og hvad det er, der gør, at kirken stadigvæk opretholder så stor en interesse, at der stadigvæk er den største majoritet, som er medlemmer af folkekirken. Så tale om sådan en voldsom faneflugt væk, det tror jeg ikke, man kan tillade sig endnu. Den største del af befolkningen er trods alt stadigvæk knyttet til folkekirken, enten med medlemmer, eller måske ved, at de på en eller anden måde også kommer i berøring med kirken, typisk ved store højtideligheder, fordi vi bruger jo alle sammen, eller har brug for forskellige ritualer til at hjælpe os, når vi konfronteres med overgangen i vores liv, som for eksempel dødsfald, hvor det jo er stærkest, at folk kommer på banen igen, og altså også ofte træder ind i folkekirken igen. Ligesom vi har masser af vielser, hvor kun den ene af parterne er medlem af folkekirken. Så du ser ikke noget krisetegn i den sammenhæng, kan jeg forstå? Nej, jeg synes ikke, der er et egentligt krisetegn, selvom man skal heller ikke være naiv og tro, at det her det bare bliver ved med at være positivt og godt. Fordi der er naturligvis et faldende medlemstal, så vi må også gøre noget. Og jeg tror, at Folkekirken står i den situation, hvor flere og flere bliver bevidste om, at vi står i en situation, hvor der ikke rigtig længere er nogen folkelig historisk bevidsthed om, hvorfor at det er en god idé at være inden for Folkekirken. Så der er et stort oplysningsprojekt foran os. Godt. Jeg vil godt tilføje til det, at
det er jo svært for os at være pessimister. Vi har aldrig haft så mange konfirmander, som vi har haft i år. Og ikke i den tid, jeg overhovedet... Så ligger det tilbage i 1930'erne eller sådan noget. Og ligesådan med dåb, det er jo også uhyrligt store antal dåb, vi har. Også voksendåb, som er med til også... Hvis det talte med i statistikkerne, alle dem, vi døber som voksne og unge, jamen, så havde vi jo mindst lige så mange optagelser, som udtræder sig af folkekirken. Så det faldende medlemstal, det opstår på en anden måde. Det opstår ved ligesom en udsivning, at når de gamle dør, eller de ældre dør, så dem, der flytter til i stedet for, er måske mennesker med en anden religiøs baggrund, eller mennesker, der ikke bliver døbt. Altså, så det er på den måde, så det er ikke sådan, at der hvert år er 200, der melder sig ud af folkekirken. Slet ikke. Det beskedende antal, der melder sig ud i vores sogn, opvejes langt hen af dem, der bliver døbt ved senere lejlighed, end da de var små. Så der er altså flere nuancer i det billede? Ja, der er mange nuancer i det. Det er ikke sådan noget, vi kan mærke. Altså, vi sidder sådan, vi skal se tallene og se billedet for overhovedet og registrere, at der er sådan noget. For det er slet ikke noget, vi kan mærke i vores dagligdag. Rasmus Nøgaard, så vil jeg godt lige fortsætte en lille smule i det spor også, ikke? For et er jo, nu som vi har fået belyst tilgang, fragang til kirken som medlem, og ikke noget andet er begrebet religiøsitet, sådan lidt bredere i forhold til troen og evangelierne. Hvordan er det med religiøsitet i det danske samfund hos danskerne i dag? Det her behøver jo ikke have noget at gøre med, om man går i kirken. Overhovedet ikke. Nej. Det bedste eksempel er vel at slå op i ens lokalavis, og så om bag os i alle annoncerne, og der kan man jo altså finde lidt af hvert. Man kan finde healing og alle mulige forskellige religiøse, terapeutiske sådan, tilbud. Så religiøsiteten lever folketet jo måske bedre, end den længe har gjort. Og det tror jeg, at det mærker vi i folkekirken på samme måde ved, at der er en meget stor interesse for de tilbud, vi har omkring undervisning. Folk vil gerne vide noget, lære noget, prøve at overkomme det traditionstab, som der er mange, der også føler på deres sådan, egen krop og i deres egen bevidsthed. Man vil gerne vende tilbage for at finde ud af, hvor man kom fra. Så den religiøsitet og den religiøse søgning, vi oplever også herhjemme i Danmark, den giver sig omvendt også udslag i en interesse for det gode gamle. Måske man kan ovenikøbet sige, at den bevægelse, der var væk fra folkekirken i 70-80'erne, med alle de nyreligiøse bevægelser, nu giver en retning tilbage igen. Så man altså har været ude og vinde. Så er det måske 68-generationen, som startede den bevægelse, de er på vej tilbage igen og er blevet bevidste om, at der er noget her, vi ikke må vist miste, men som vi har brug for, for at bevare vores identitet. Så man kan jo også se det på, at der er utrolig, altså der er selvfølgelig en søgning, som er den der famlende. Jeg tror, der er noget, der er større end mig selv. Det er der jo så meget, der er runde tårn og mængden af skaldede mænd på Østerbro. Men der er også noget mere end sådan en søgning. Fordi de går som varmt brød, alle sådan noget som den nye aftale, som Rasmus har været med til at lave. Jan Lindhards lille katekismus, altså børnelærdom for voksne. Der er lige kommet igen en bog, der henvender sig til dem, som måske ikke har tænkt over Gud, siden de gik i 3. klasse, og derfor betragter Gud som enten en vred mand eller en krammebamse eller bamsekylling, men som prøver at give hjælp til nogen, der gerne vil have lidt mere façon på det hele. Så det er sådan set noget dejligt nyt, at det ikke kun er noget meget svævende, men man godt vil have lidt mere at vide, hvad er det egentlig, der er kernen i okay, det, vi tror så på. Så kunne jeg måske lige fortsætte i det spor lidt. Der var jo en præst i Torbæk, der for nogle år siden fik nogle overskrifter om, at han havde fået en sten i skoen, kunne jeg forstå, og ikke erklæret, at han ikke troede på Gud. Og kunne du sådan forklare os almindelige, fortravlet, økonomisk orienteret, sekulariseret eller værtsliggjorte mennesker. Hvad er Gud? Hvad ligger der i Guds begrebet for et moderne menneske i dag? Eller måske historisk også, men hvad vil du sige til et moderne menneske i dag? Altså, man kan jo have mange til. Hvis jeg nu skal tage tilbage til det, du talte om med Torkel Gråsbøl,
så er der, var der jo nok i det. Det, der kunne anfægte mange, var, at det var som om Gud kun levede, når vi var kærlige ved hinanden. Og det er selvfølgelig klart, at kærligheden er en rigtig stor del af Gud. Men samtidig så lever kærligheden jo ikke mellem os. Lever Gud så ikke? Og det er jo det, vi nok vil sige, jo, det gør Gud. Altså, Gud er også den magt, der opretholder, at når alle vores store ord ikke har dækning i vores liv, jamen, så er der alligevel dækning. Og det er det. Det er derfor, det bliver nødvendigt at vide lidt mere om det hele, så vi ikke kun har Gud som krammebamsen eller den store kraft eller andet, fordi det er ikke altid den store kraft af i vores liv. Og derfor er det rigtig godt, at vi har den anden trosartikel med Jesus, der jo altså har haft en skæbne, som er nødvendig. Det er samtidig det, vi stejler over. Det er altså uhyggeligt, det med, at han skulle dø og alt muligt andet. Men hvis ikke hele den der proces også er med, så er der ikke sådan meget hjælp at hente, når vi selv strander i vores eget liv. Det er det, der gør, at det på lang sigt er noget, der batter, at der også er tilgivelse. Det er noget af det, der rækker videre. Det er det, der rækker videre. Dagligdagen. Det er det, der også holder. Ja, det er dels, når vi svigter hinanden, men også når den dag, vi skal herfra. Jeg vil godt vende lige tilbage til et andet spørgsmål, der også optager meget. I grundloven står der jo, eller fra grundloven i start der i 1849, ikke, at folkekirkens forfatning ordnes ved lov. Og der har, så vidt jeg har forstået, været nedsat forskellige kirkekommissioner gennem årene, og de er så gået fra hinanden på grund af meningsforskelle, eller man kan også sige, at det viser jo virkeligheden rummelighed også i kirken, at man ikke kan blive enige. Det kan man jo vende det også til lidt positivt. Jeg har godt tænkt at spørge, skal kirke og stat adskilles? Er det en god ting? Vi kan jo kigge os omkring i vores nabolande, og det at se, det er ikke nogen god ting. Det virker ikke efter hensigten. Og det eneste, man opnår, er jo i virkeligheden at adskille to ting, som igennem mange år har levet godt sammen. Det er som altså, at tvinge et fornuftigt ægteskab fra hinanden, eller være til sit. Man kan jo også spørge, at en stat, der har et overskud som vores, der kan tage vare på mange dele af det menneskelige liv, jo altså lige fra det at tage sig af vores børn og tage sig af vores voksne, men også tage sig af sporten. Altså både curling og fodbold har vi jo altså overskud til, at staten også tager sig af og hjælper til på det folkelige plan. Hvorfor skulle man ikke kunne tage sig af det religiøse liv, som jo har en meget stor plads i manges tilværelse? Og den vej rundt, synes jeg, at det er lidt forkert at vente om at sige, at religionen skal fjernes fra statens rum, men tværtimod så må det være naturligt, at staten også skal kunne tage sig af det religiøse. Så kan man diskutere, på hvilken måde staten skal tage sig af det religiøse, og man kan spørge om nogle af de paragrafer, der står i grundloven, at det kun er kristendommen, som altså er indskrevet, ikke nu, at vi er nået til en tid, hvor også andre religioner skal have samme lige vilkår. Således altså, at vi får også lige forhold mellem de religiøse samfund. Men grundlæggende synes jeg, at adskillelsen er en fattig måde at tænke politik på. Mm-hmm. Er du enig i det? For man kan jo godt sige, at den danske folkekirke er jo så i hvert fald set politisk lidt tandløs. Altså den, det er jo der i andre samfund i de katolske lande, der går de jo ud og blander sig i politik og prøver at bestemme og indretningen af samfundet. Der står den danske folkekirke sådan lidt mere stille, lige præcis på det punkt der i hvert fald. Lidt rummeligt. Lidt rummeligt, ja. Men det er jo det, der er det rare ved den. Fordi, også for at vende tilbage til noget af det, vi talte om før, altså når man taler om, ja, men nu er der så mange, der ikke er medlemmer. I virkeligheden betjener vi jo også ikke medlemmerne. Og det kan vi tillade os, så længe vi har den folkekirkelige ordning, vi har. Hvis vi først bliver sådan en fri kirke, der er skilt fra staten, så vil det blive meget mere en medlemskirke, hvor vi vil blive tvunget til at betjene kun medlemmerne. Vi betjener sådan set vores sognebørn, uden at se efter medlemskortet, når de går ind til et foredrag eller andet. Og vi foretager jo også, de kan jo også få deres barn døbt, uden at være medlem af folkekirken, begge to. Så vi betjener jo, som det er, som systemet er nu, også ikke medlemmer. Og det er jeg rigtig godt tilfreds med, at vi ikke skal være, at vi ikke er tvunget til ligesom at kigge på
medlemskortet. Ja, ja. Og det ville vi blive i meget højere grad, ja, hvis vi blev sådan en medlemskirke. Ja. Så I er godt nok tilfreds med det, med at agere inden for den nuværende... Jeg håber, den holder min tid ud i hvert fald. Det skal den nok gøre, ja. Det er ikke en kommission, der har jo i den henseende med at tage årtier eller næsten århundrede, så må ikke det går. Jeg vil godt lige fortsætte lidt, Rasmus Nøjgaard, omkring det, du var lidt inde på religiøsitet, og der er flere trossamfund, der dukker op i det danske. I det danske samfund, vi oplevede jo også på en eller anden måde en udfordring til den religiøse tolerance i forbindelse med Muhammed-krisen. Vi ser det måske også dagligt herhjemme. Har du en kommentar? Altså, kristendommen bliver ligesom nu efterhånden sidestillet parallelt med måske andre religioner i det danske samfund. Det er klart, at kristendommen vil også fremover i det danske samfund have en særlig rolle af rent historiske årsager. Fordi det knytter sig så stærkt til det, vi kalder for en dansk identitet. Men det kan man kun tillade sig ud fra mine begreber ved at sige, så længe man også inklusivt omfatter eksistensen og naboskabet til vores andre trossamfund. Og det synes jeg bliver meget afgørende, når vi oplever sådan noget som Muhammedkrisen eller altså 9. september, efter september, hvor vi altså virkelig ser en mulig sådan udfordring til et clash mellem religionerne. Der må kristendommen styrke også vise sig ved inklusivt at gå ind og sørge for, at vi kommer i dialog og samtale, og altså tager os af alle de brudte skæbner, det jo altså medfører, så vi ikke agerer i krisen, så den kommer længere ud, men forsøger at samle kortene og indgå i de dialoger, som er nødvendige. Ja, Marianne Schindler Knudsen, jeg vil godt så lige følge anelse op det. Altså, er kristendommen ved at ændre status i Vesteuropa? I er jo en del af EU også, som man kan lide det eller ej, så er vi det jo, ikke sandt? Og det har jo givet nogle befolkningsforskydninger og måske en anden sammensætning end for årtier tilbage. Altså, man er jo nok mere påpasselig, for man er blevet så bange for at træde nogle årtierne, men jeg fornemmer da stadigvæk, at det er så stærk en del af vores europæiske kultur, at det kan man ikke, og det skal man da heller ikke udslette. Altså, det er jo helt forkert. Det er en forkert måde at gøre det på, at man udsletter sig selv af bare høflighed overfor, at nu er der kommet andre til. Så går det da først rigtig galt. Altså, vi skal holde fast i vores identitet. Ja. For ellers er der heller ikke nogen andre, der kan respektere os. Nej, det bliver jo gensidigt på den måde. Godt, vi skal lige her til slut lige vende tilbage til det kære Østerbro, som jo er vildt begejstret for, det er jeg også. Og høre, hvilke planer har du med hensyn til kirkelivet og det religiøse liv og sognelivet på Østerbro? Nu er du jo kommet her med fuld styrke. Der er jo ikke tvivl om, at fremtiden vil byde på en række ændringer, også i bydelen Østerbro. Og en af dem vil nok blandt andet være, at vi kommer til at arbejde lidt tættere sammen, også kirkerne imellem. Således at vi allerede ser nu, hvor vi har taget initiativ til at have en kirkehøjskole, som dækker alle kirkerne på Østerbro, som så kommer til at præsentere forskellige større sådan foredragsrækker, hvor folk kan komme fra de forskellige sogne. Og på den måde tror jeg, der kan ske en differentiering, så vi får mulighed for at tilbyde langt mere for forskellige grupper ved simpelthen at påtage os forskellige opgaver i de forskellige kirker. Så den der kirkehøjskole, det er så noget af det, du bakker og vil? Så kirkehøjskolen vil jeg jo bakke op omkring og stå også som medinitiativtager til. Marianne Schindler Knudsen, er der noget, der du brænder specielt for? En eller anden sag, du nu her de næste 20-30 år inden du går af, gerne have gennemført kirkeligt set eller sovnemæssigt set? Jeg synes, det der er vigtigt, er, at man hele tiden prøver at fornemme, jamen, hvor er man henne, hvad er det for nogle mennesker, vi er med at gøre. Og det kan jo for eksempel ikke nytte noget, at vi lader som om, det kun er pensionister, der bor der, når nu vores sognebørn pludselig er babyer. Så må man selvfølgelig lave lidt om på virkeligheden.
Men det er da klart, undervisning, som også ligger i det med kirkehøjskolen, er en meget vigtig ting. Men der også, at vi... nu er vi jo, altså, vi er jo så heldige, at vi er det, der hedder bæredygtigt tårn, fordi vi er så stort et tårn. Og der tror jeg, at de andre kirker vil også have mange gode muligheder ved nogle sognesammenlægninger, så de bliver lidt større, så der bliver lidt flere ressourcer. Det er de jo samtidig lidt misundelige på, at vi har ressourcerne til selv at lave et spændende undervisningsprojekt og andet. Men det kunne man jo få ud af en fremtid, der så lidt anderledes ud på Østerbro. Vi behøver netop heller ikke alle sammen at lave det samme. Vi må prøve at finde ud af det, vi selv er gode til. Altså, ja. Og men altså det der med bæredygtigheden, hold fast i det, det er ligesom et budskab egentlig for jer begge to. Vi skal til at slutte. Jeg vil godt sige tak for, at I vil være med her omkring kirken, som jo er et gammelt hus, som jeg indledte med. Men vi kan jo konstatere, at der er fortsat liv og kraft i kirkerne på Østerbro og i sognegårdene. Tak fordi I vil være med i udsendelsen. Og tak for, at I vil være med i Pro et Kontra.